Nu skal det handle om noget andet. Han drømte nemlig om at få en rigtig racercykel, men da mor og far ikke lige ville give ham den, så tjente han selv pengene til den som Buster Oregon Mortensen i Busters verden. I virkelighedens verden hedder han Mads Bugge Andersen. Han er 36 år i dag, far til 4, skolelærer og 6-dagesrytter. Godmorgen og velkommen, Mads. Tak. Sig mig lige en gang, blev det til den cykel for de penge, du tjente i filmen? Ja, det blev det jo til, ellers så sad jeg jo ikke her i dag, kan man sige. Så det gjorde det. Så det gjorde det faktisk? Ja, det gjorde det. Du sparede sammen? Der var lidt til overs. Ja. Så. Hvis vi lige tager et stort spring, så er du rent faktisk lige kommet hjem fra Tyskland. Du har været nede og køre 6-dagsløb og kom hjem faktisk i går. Hvordan gik det dernede? Jamen det gik ganske udmærket, egentlig også over forventning. Det blev til en 8. plads, og det kan selvfølgelig godt lyde lidt mærkeligt, at man er glad for en 8. plads, men det er, der er hård kamp om omgangen, og der er hård kamp om pointen i de 6-dagsløb der. Og vi 2 af os, vi var i tremandshold dernede, havde ikke kørt nogen 6-dagsløb forud, så det var en rigtig god start. Det var simpelthen en sæsondebut? Det kan man godt kalde det, ja. Vi har jo selvfølgelig kørt løb på banen herhjemme, men ikke de 6 dage på den måde. Det aktuelle ved den her snak er jo, at den 31. januar, der bliver der kørt 6-dagsløb i Ballerup her i Ballerup Arena her i København. Og i går var der pressemøde. Hvem skal du køre med? Jeg skal køre med en schweizer, der hedder Alexander Aschbach. Og det er jeg rigtig glad for, fordi han er en af de etablerede ryttere. Og jeg har så lige ved selvsyn mærket, hvor god form han er i, så han blev nummer 2 dernede i... Så det er altså en ret god marker, du får? Det er en god marker, ja. Der er ingen tvivl om, at det er op til mig, hvad det kan blive til placeringsmæssigt. Og det er selvfølgelig meget rart, fordi så er der kontant afregning. Ja. Nu kan man jo sige, at du er skolelærer også, men du er også 6-dagesrytter, du er amatørrytter, og I kører jo så også sammen med de professionelle. Hvordan kom den her interesse for cykelsporten egentlig? Jamen, jeg ved det ikke. Den har altid været der. Lige fra jeg var lille dreng, har jeg synes, det var fascinerende. Ja. Min første cykelsportoplevelse var at være til 6-dagsløb, faktisk. Og ellers så, jeg ved ikke, om min far har set det i fjernsynet, eller men det har egentlig været noget, jeg altid gerne har ville. Men lige præcis det her med 6-dagsløb, kan man sige, det, er jo ikke, det har jo ikke det samme greb om publikum, som det havde engang. Nej, og det er egentlig synd, fordi hvis man kigger på feltet ude til 6-dagsløbet i Ballerup, så er det jo verdens bedste cykelrytter på det felt, der kommer. Og de er rigtig gode, og det er egentlig lidt synd, at folk de ikke er så interesserede i at komme ud og se det. Mm. Men hvordan er det, når man ved, man går ind til 6 dage på en cykel, kører rundt. Man ved godt, man bliver ikke nummer 1, fordi det ligger ligesom ikke til, at det bliver amatørerne. Hvordan er det? Jamen, der er jo ikke noget i det, fordi der er jo et bredt felt, og der er kamp om hver en placering, så om det er 5. og 6. pladsen, man kæmper om, eller 1. og 2. pladsen, så er kampen lige så hård. Ja. Men det er jo klart, at når man kører mod de topprofessionelle der, de har jo for det første fysisk en fordel i det, de er bedre, og så har de selvfølgelig også alle de cykelløb, de kører og så videre, og selvfølgelig også nogle bedre forberedelsesmuligheder. Det er jo klart, når man skal i den fase op til det her, har jeg jo gået på arbejde ved siden af træningen. Det er først nu her, jeg kan holde fri i januar måned, ikke? Ellers er det foregået ved siden af arbejdet. Ja. Og det er da hårdt, men sådan er vilkårene, og det må man tage med. Når det så er sagt alt det her, så når man læser om dig i aviserne på sportssiderne, så er der næsten altid en reference til Buster Oregon Mortensen, Busters verden. Han er ligesom en person, der er blevet en integreret del af dig. Hvordan er det at slæve rundt på ham nu, så mange år efter? Jeg vil sige, nu så har jeg det ikke så slemt med det, som jeg har haft før i tiden, hvor jeg for 10 år tilbage eller længere, der har jeg haft det rigtig svært med det. Men jeg vil sige, nu er der gået rigtig mange år, og jeg er blevet mere voksen og mere moden, og jeg har måttet indse, at jeg slipper ikke af med det. Ja, fordi du var jo en af dem, der var barnestjerner. Lidt i reference til den film, Ole sad og snakkede med Sofie Lasse Kalken og Nicky om før. Altså, hvorfor var det at være barnestjerne for dig ikke noget lykkeligt? Jamen, det kan jeg sige, det ved jeg ikke, men jeg tror, har jeg selv refereret mig frem til, at det er nok fordi, at jeg ikke er typen på det, og jeg gik ikke ind i det for at blive berømt eller kendt. Det var et tilbud, jeg fik, kan man sige, og jeg sagde selvfølgelig ja. Som 12-årig var jeg jo ikke i stand til at se, hvad konsekvensen var. Og dengang var vi jo også tilbage i, der var kun Danmarks Radio, og der var slet ikke det samme hype på unge mennesker, som der er nu. Havde jeg fået et tilbud i dag, kunne det være, at jeg kunne være blevet rådgivet eller havde tænkt anderledes. Men som 12-årig, så var jeg jo ikke klar over... Men du bliver stadig genkendt som Buster. Det gør jeg, ja. Det er jo interessant. Ja. Altså, for dem, der ikke lige kan huske, hvem Buster var, så han jo altså sådan her ud, da han var en lille klein fætter. Der er også nogle andre billeder, Buster på cykel. Men dine børn og dig selv, ser du Busters verden sammen med dem? Ja, det gør jeg. Men det havde jeg ikke gjort for 15 år siden, tror jeg. Nu har jeg nogen så også 13, den ældste. Men den yngste er ikke så stor. Nej, men det gør jeg, og det har jeg da også godt nok med. Men det ville jeg ikke have haft for 15 år siden. Hvorfor? Jamen fordi, at der skulle jeg bare have det væk på afstand.
Det skulle vaskes af. Ja, ned i skuffen, og så lukke den, ikke? Og så et lag over hovedet, og så kunne... Det var sådan, jeg klarede det i mine unge år. Det var virkelig at stikke hovedet ind i busken, ikke? Og prøve at gemme mig så godt som muligt. Men nu snakker om det her med, at hvis du havde haft rådgivning, kunne det være, at det havde været anderledes. Hvis dine unger kommer og siger, nu hører vi jo engelske undersøgelser, der siger, hvor mange børn, der rent faktisk ønsker sig at blive kendte. Hvis dine børn kommer og siger, far, det vil vi rigtig gerne prøve, hvad vil du så sige til dem? Ja, men altså, det gør de jo. Min ældste vil jo synes også, det kunne være enormt interessant at blive berømt. Altså egentlig siger jeg ikke noget til hende, fordi jeg formoder, at med tiden så aftager det sig. Hvis det endelig var, at hun kom og fik tilbud fra nogen, så ville jeg selvfølgelig både selv være der, og selvfølgelig også søge den hjælp, som jeg nu engang kunne. Men der er der ingen tvivl om, at jeg vil i hvert fald nok sidde og prøve at styre det på en eller anden måde i hvert fald. Hvad er bekymret for? Ja, meget. Ja. meget. Nu skulle jeg sige Buster, men jeg mener selvfølgelig Mads. Cykelløb, 6-dagsløb næste fredag, den 31. Hvordan kommer det til at gå for jer, tror du? Men det er meget svært at sige, fordi det veksler fra gang til gang, hvem der kører stærkt og hvem der ikke kører stærkt. Jeg håber meget på, at jeg kan køre mig op, så vi i hvert fald kan blive placeret på den nederste del af midten. Det bliver rigtig svært, fordi der er rigtig mange om budet, og det er dygtige cykelrytter, der kommer. Hvis man skulle tage dig ud, så er det altså med et 6-tal på ryggen, du kører. Du er simpelthen par nummer 6 med din schweiziske marker. Ja. Held og lykke med det. Har du lyst til at få en lille boost her? Ja, jeg kan lige få en lille shawarma. Ja, en starter. Lad os komme op og spise. Er vi klar til heroppe? Du har lavet 2 af dem. Jeg synes jo, det er så interessant, hvis man kigger på de her. De ligner fuldstændig en dansk krydderbolle. Derfor er jeg rigtig spændt på at smage det. Den er lidt sød i det. Ja. Den dufter lidt af kardemomme. Skal vi lige se, repetere lige, hvad det er, der er i, når den bliver lavet rigtigt? Først så har jeg tahinesaucen, som der er her. Ja. Så har jeg kommet kød på, shawarmaen, og så de her syltede grøntsager. Ja, og det er majroer, og det er blomkål og gulerødder. Og det er sådan, den i virkeligheden skal se ud? Sådan plejer man at få den serveret i Egypten og Jordan. Ja. Så må du godt lukke den sammen. Sådan der. Den er til Ole. Ja, I har fået en. Vi har fået, så vi skal bare gå i gang. Og her, der laver du simpelthen et andet Der laver den bare med lidt Må man spise den sådan her, eller skal man spise med kniv og gaffel? man må meget gerne spise den. spiser Sådan vil jeg selv gøre. Det vil du ikke smide det med? Jo, det synes jeg også. Ja, så spiser jeg med kniv og gaffel. Men bollen dufter lidt af kardemomme, ligesom en... Jeg tror, det er smager ikke dansk krydderbolle, skulle jeg hilse at sige. Nej, okay, det smager. Nej, okay. Godt. Vi vil sige tusind tak for i dag til, at vi ses igen i morgen, så er det fredag. Godt. Ja. Og tak fordi du er kommet, Mads. Ja, også tak til dig, Ella. Tak fordi jeg måtte komme. Nej.